Visuelle hipster. Ej, hold kæft. Den visuelle hipster. Ja, og så vil vi gerne undskylde for hårdt sprogbrug på forhånd. Okay. Og vi har også om ham her Morten. Kloster Morten. Ja, Kloster. Jeg vil da en ordentlig syg vise fortælle, og den lyder sådan her. Den handler om Morten Elle, som vil tvangsgifte en jomfru, som ligner en stær. Mens de der blomster, de gør godt. Bitch. Mortenelle ville i bukserne på Elisabeth, skønt hun var en fattig so. Han tog hende hjem, det var ikke let, til hans homies kaldte ham en klam ko. Fucking ko. Nå ja, mens de der blomster, de gror vel. Bitch. Morten gik i bøssetøj og var lidt skuffet. En ho havde bollet Lisbeth tyk, og hun var derfor i kloster skubbet. Men hans far havde en ordentlig syg, dejlig ryg. Mens de blomster, de går godt. Du skal blive syg. Men lykken vinder nu for klamme Mortenelle. Hans papa har fundet ham en rig ko. Nej, kælling. Hun ligner sgu ikke en frikadelle. Nu bliver lækre måltider byttet ud med velling. Ja, det bliver svært. Mens de blomster, de gror godt. Men Morten er en fucking svans. Han er stadig bolle med datter af Hans. Med Elisabeth. Så han faker sin egen død. Hans hjerte er lavet af fucking grød. Mens de blomster, de går godt. Bitch. Morten, den klamme nar, lægger fandme i kisten klar. Lisbeth kommer fri. Kommer til kirken. Lisbeth kommer til kisten og tuder og fortæller om sine problemer, som om hun var en luder. Mens de der blomster, de gror godt. Bitch. Skatter, jeg elsker dig. Morten rejser sig fra kisten, så var det en leg. Spørg lidt romantisk. Skal vi bolle? Det her det er et forhold, der for evigt vil holde. Halle. Mens de der roser, De gror. bedst. Bitch. De der violer, De gror. bedst. Bitch. De der lavendler, De gror over 900 meters højde. det er rigtigt.